I dag vil jeg vise dig, hvordan du laver en hjemmelavet granola. Og det er altså en mysli, som er blevet opvarmet. Den er blevet stegt på panden, og så har du mulighed for både at søde med noget honning. Jeg viser dig også noget med vaniljepulver i dag, og så kan man faktisk også tage tranebær i. Så der er havregryn, mandler og cashewnødder, der er hakket, solsikkekerner, hørfrø, græskarkerner og sesamfrø. Og opskriften her er faktisk super simpel, fordi alle de tørre ingredienser her, de skal på panden, og de skal steges. Og så til sidst kan du smagstilsætte, og så er du faktisk allerede færdig. Så alle de tørre ingredienser her kommer på panden, og den er ved mellemhøj varme. Jeg har sat den på 7 ud af 9 i varme, sådan så den kan blive gylden. Så er den faktisk ved at være færdig. Du kan faktisk se, at der er noget, der popper. Og nu må den ikke få mere, så jeg skruer helt ned. Tager den lige af. Og så tilsætter jeg noget honning. Der er cirka 2 teskeer. Og fordi panden er varm, der tænker jeg ikke, at jeg behøver at stille den tilbage på blusset. Og så afhængig af, hvad du gerne vil søde yderligere med, eller smagstilsætte med. Nu har jeg lige slukket blusset her. Jeg havde vaniljepulver og tranebær, som jeg tænkte, jeg ville søde med. Jeg tager vaniljepulveret i dag. Og tager en teske her. Øj, det dufter. Og bland rundt. Så skal det egentlig bare have lov til at køle ned. Og så kommer det over min beholder bagefter. Jeg manglede lige en ting. Jeg har tilsat en lille smule mere honning, en lille smule mere vanilje. Og så skal den have lidt salt også. Bare en halv kvart teske. En knivspids. Okay, det er meget godt klaret på øjemål, hva'? Og så har du altså mysli til nogle dage.